Denne pakke forlader netop et lager i Kina. Den er ca. 15 gange 20 cm i størrelse og vejer omkring 1 kilo. På etiketten står der hundemad, men indeni er der et fint hvidt pulver. Det er kerneingrediensen i et af de dødeligste stoffer i verden, nemlig fentanyl. Billigere end heroin og omkring 50 gange så stærk. En mængde så lille er nok til at slå dig ihjel. I USA er fentanyl den hyppigste dødsårsag for voksne under 50 år. Den overgår kræft, hjertesygdomme og bilulykker. Hvordan kan dens ingredienser bare bevæge sig frit på tværs af kontinenter, sendes, sorteres og leveres som en almindelig online ordre? Bag det hele ligger der et milliardsystem, der drives af karteller, global handel og muliggjort af dårlige reguleringer. En dødelig forsyningskæde, der gemmer sig i det åbne. Sådan bliver fentanyl smuglet. Dette er fentanyl. Det har været brugt i medicin siden 1960'erne, primært som smertestillende. I dag anvendes det også som bedøvelse. Dens effekt er utrolig stærk. Omkring 100 gange kraftigere end morfin og 50 gange stærkere end heroin. Det er også ekstremt afhængighedsskabende. I løbet af de sidste 15 år har den ulovlige handel med fentanyl i USA muliggjort en hidtil uset syntetisk opioidkrise, og virkningen kan ses i hele landet. Det største problem er, at stoffet er yderst dødeligt. Antallet af dødsfald grundet fentanyloverdoser i USA er eksploderet. Omkring 75.000 mennesker døde alene i 2023. I alt har fentanyl dræbt næsten 500.000 amerikanere mellem 1999 og 2022. En årsag til dødstallet er en proces kaldet lacing. Pusherne blander bevidst fentanyl i andre stoffer som heroin for at få flere gram og øge deres profit. Lidt fentanyl rækker langt, men det betyder også, at brugerne bliver hurtigere afhængige og er meget mere tilbøjelige til at overdosere uden at vide, hvad de indtager. For dem, der sælger det, har fentanyl en anden stor fordel. Det er syntetisk, hvilket betyder, at det er utroligt billigt og let at producere. Stoffet er så profitabelt, at mexicanske karteller er gået over til fentanyl i løbet af de sidste par år. I stedet for at dyrke enorme marker til heroin, kan de blot fremstille stoffet i et laboratorium og modtage ingredienserne med posten. De fleste pakker, der transporteres på transportbåndene i Kina, transporterer hverdagsvarer herunder opladere, tøj, hundefoder. Men gemt blandt disse tusindvis af kasser ligger ingredienserne til fentanyl. Denne lille kasse er blot en af utallige pakker, der sendes ud af Kina hver dag. For en billigere transport pakker rederier individuelle pakker i det, der kaldes en mesterkarton. Mesterkartoner er en nøglesten i global handel. At sende en stor kasse er billigere og meget mere effektivt end at sende adskillige små til den samme destination. Mesterkartonerne stables derefter på paller med andre små pakker, og den lille fentanylpakke ender dybt indeni. Derefter bliver masterkartonerne ofte læsset på et fly og fløjet til deres rigtige destination, USA. De udnytter et smuthul i Amerika. Tilbage i 1900 indførte Washington en særlig tålt regulering kaldet minimese. Hvis en pakke er adresseret til en privatperson, og varerne indeni er under en vis værdi, springes told helt over. Det betyder, at der ikke er nogen told og næsten ingen kontrol. Mange lande har lignende politikker. I Danmark er grænsen $150. Alt over dette beskattes. Men USA har en af de mest generøse grænser i verden. I 2016 blev grænsen hævet fra $200 til $800, før det kom omkring 134 millioner pakker ind i landet årligt gennem dette system. Dette tal er sprunget til næsten 1,4 milliarder pakker i 2024. Stigningen er også knyttet til det generelle boom i den globale handel. Men 90% af alle pakker, der kommer til Amerika, er toldfri minimis-pakker. De fleste af disse pakker kommer fra Kina. Vores pakke har haft en lang flyvetur og lander endelig på LAX. Dens første stop i Amerika er et særligt toldlager. Det ville være umuligt at undersøge hver pakke, der kommer igennem her. Så toldbetjente er afhængige af stikprøvekontrol. Specialtrænede hunde opsnuser udvalgte pakker for fentanyl. Nogle gange er det pakkens vægt, der vækker mistanke.
Hvis den ikke stemmer overens med dens beskrivelse, bliver pakken markeret og taget ud til inspektion. Magerede pakker scannes af højteknologiske maskiner, åbnes til manuel inspektion og nogle gange endda sendt til et kemisk laboratorium på stedet. Og i nogle tilfælde vil 12 betjente også fastgøre elektroniske sporingsenheder til mistænkelige kasser for at følge deres spor. Men i betragtning af den store mængde af pakker, der kommer ind, bliver kun en lille del nogensinde kontrolleret. De fleste af dem bliver blot sendt igennem, inklusive vores pakke. Den er lige blevet godkendt til den næste del af turen, hvilket betyder, at den nu officielt er kommet ind i landet. Hovedkartonen pakkes ud på et distributionslager. De mindre pakker sorteres efter destination. Den næste transportdel håndteres af et af de almindelige amerikanske leveringsfirmaer. Vores pakke har stadig en lang vej foran sig. Dens næste stop, som er Mexico. Langt størstedelen af fentanyl produceres her. Det sendes først til en amerikansk adresse nær den meksikanske grænse. Det er her, et nyt led i forsyningskæden overtager for at håndtere grænseovergangen. Adressen er et privat hjem. Lejeren er en ældre mand. Nogle produkter kan ikke sendes direkte til Mexico. Det er her, manden kommer ind. Han tilbyder en personlig levering for at tjene lidt ekstra penge. Et almindeligt bijob i grænseregionen. Folk i Mexico kan få deres pakker sendt til hans amerikanske adresse. Derefter kører han dem derover i sin private bil. Nu er han på vej til grænsen med et par kasser i bagagerummet. Pakken fra Kina er en af dem. Grænsen fungerer på samme måde som lufthavnen. Små kasser bliver sjældent tjekket. Manden i bilen ser harmløs ud. Han ved ikke engang, hvad der er i vores pakke. Han er blevet vinket igennem. Næste stop er et distributionscenter i den meksikanske delstat Sinaloa. Lokale fragtfirmaer vil videre sende pakkerne til de adresser, som deres meksikanske kunder har angivet. Og således når vores pakke sin endelige destination, et hemmeligt narkolaboratorium. Det er her, den åbnes for første gang. Sinaloa-kartellet er en af de mest magtfulde og voldelige kriminelle organisationer i verden. Med fentanylboomet i fuld gang er de også gået væk fra heroinproduktion og er gået all in på fentanyl. Inde i dette gamle og ubeskrivelige hus arbejder 2 teenagere i et laboratorium. De laver fentanyl. De er ikke uddannede kemikere. Nogen har lige givet dem en trin for trin vejledning. De åbner pakken med pulveret fra Kina og begynder at forberede et nyt batch. Det er ren rutine. Processen er altid den samme. At lave fentanyl er næsten lige så nemt som at bage kage. Du behøver heller ikke meget udstyr. Vores 1 kilo pakke giver op til 50.000 doser fentanyl. Nu går det færdige stof tilbage til Amerika. Det kan krydse grænsen på alle mulige måder, fastgjort til kroppen eller endda båret inde i kroppene af såkaldte narkomuldyr eller forklædt blandt almindelig last på en almindelig varevogn. Smuglere har gemt fentanylpiller i slikposer og indsat dem i tøj. Og i nogle tilfælde implanteres stoffer endda i kæledyr. De satser simpelthen på, at det er umuligt for tolden at kontrollere hver person eller genstand, der krydser grænsen. Oftest er det amerikanske borgere, der kører stofferne over grænsen i deres private biler. Nogle gange finder de på smarte skjulte rum som dette. Bilen er kun få minutter fra at krydse. Chaufføren kan allerede se 12 betjentene foran med narkohunde, der arbejder bil for bil. Han begynder at blive nervøs, men lige da de kommer hen imod ham, kører betjentene væk. Hunden har brug for en pause. Lageret i hans bil bliver ikke opdaget. Chaufføren udånder, og på samme måde nåede mere fentanyl ind i USA. Alene i 2024 blev næsten 10 tons af stoffet beslaglagt langs den amerikanske og meksikanske grænse. Men den mængde, der rent faktisk slap igennem, er efter al sandsynlighed meget højere.